Den kreative akt er krævende. Det må være meningen. Det kan ikke være meningen at køre på en rutine på noget, som allerede er gjort og er sagt og er sket. Vi manglede det der mere forpligtende samarbejde med en ny designer. Og Nanna Ditzel var på det tidspunkt kommet hjem fra et langt ophold i England. Og det havde min far hørt, at hun var vendt tilbage der i 88, og syntes, at det kunne være en idé at prøve at snakke med Nanna, fordi hun jo også var kvinde, og Mogensens design var meget maskulint. Så måske kunne det være en form for fornyelse, også for vores kollektion, at vi fik en kvindelig designer på det tidspunkt. Så det var ligesom starten på vores dialog. Altså helt tilfreds, det ved jeg nu ikke, om der er noget, der hedder, men i grundlæggende tankegang, der kræver jeg i hvert fald, at der er en overensstemmelse imellem materiale og udformning, imellem funktion og hensigt. Altså det er funktionalismens oprindelige krav, som vi jo har lært oprindeligt, og som stadigvæk gælder og skal overholdes, synes jeg. Men det er bare ikke nok. Der havde hun lavet en bænk, der hed Bænk for to til SE, sammen med Grom Lindum, som var fantastisk smuk som et stykke møbelkunst. Altså det var mere møbelkunst, end det var et traditionelt møbel. Det møbel forelskede jeg mig rigtig meget i, og det blev ligesom starten på den æra med Nanna, hvor vi turde at skubbe en lille smule til grænserne for, hvordan møbler skulle laves. Når man har sådan et tillidsfuldt samarbejde, som vi havde, Nanna og jeg, på den front, og hvor jeg slet ikke var i tvivl om hendes dømmekraft på det, hun gjorde, så opstår der jo nye muligheder. Ud af hele den leg der kom Trinidad-stolen. På Trinidad ønskede hun at skære dem ud, så det blev udskåret slisser i sæde og ryg. Hun var afsindig stede. Når hun havde en idé, så skulle det bevises, at det ikke kunne lade sig gøre, før hun accepterede det. Der er meget, der hedder om igen, og det skal man ikke være spor bange for. Det går ikke hurtigt at skynde sig. Det er altså en vanskelig opgave på et krumt emne at gøre det, og meget tidskrævende. Og hun havde sådan et dejligt udtryk, der hedder, altså selvom hun synes, hun gik tre skridt frem, og det kørte, og så måtte erkende, at man blev nødt til at gå to tilbage, så var hun trods alt stadigvæk kommet et skridt frem. Udover ornamentikken ud fra sådan et rent visuelt synspunkt, så fik man også foræret nogle rent faktisk funktionelle ting, som man ikke nødvendigvis lige havde tænkt over, da vi lavede stolen. Blandt andet også, at den akustisk er super interessant. Fordi fladerne er brudt op, så slår stolens flader ikke lyden rundt. Og derfor blev stolen også brugt blandt andet i Radiohusets koncertsal. Fordi den har de unikke egenskaber. Det faktum, at den så mange år efter, 30 år efter, stadigvæk sælges i tusindtal, det synes jeg bare gør den til en stol, som man kun kan holde af, hvis man er mig. Det var mere end bare et professionelt samarbejde, det var også et godt venskab. Og det var det jo også med min far, Børge Mogensen. Og jeg tror måske, at det kan man ikke have med alle, men der hvor man har det, tror jeg også, man måske tør at presse hinanden en lille smule mere i den kreative proces.